skulle tage 1000 kroner op hver måned, som jeg køber nogle større ting fra, som en ny bærbar computer til 7-8.000 og ny cykel og sådan noget. Eller en brugt bil til 15.000 og sådan noget lignende der. Skål. Så sad jeg her alene fredag aften her i et telt i min stue og spiste suppe. Det er der ikke meget fest og farve over. Men jeg vil hellere have den her liter suppe nede i min mave der, end flere liter øl der. Fire fadøl er 2,5-2 liter øl der. Det er meget at hælde sådan 2-3 liter øl ned i maven der. Det er også derfor, folk får det dårligt, de kaster op og får dårlig mave og kvalme og sådan noget. Fordi de hælder 2-3 liter øl ned i maven. Det var også bare være, at vi skulle holde videoen to dele. Fordi jeg kommer altså til at spise det her lang tid her. Men jeg kunne spise det her. Så kunne jeg, den står på et derude i suppen der, så kunne jeg lige slå mave 20 minutter, og så lige se lidt af den der film der. Og så spise videre der. Skal vi gøre det? Så kan jeg lave del 3. Del 3 er så, når jeg spiser videre der. Om en halv time, så. Klokken er ikke så mange, den er kun 9 eller sådan noget.
Nej, så kunne jeg lige lufte ud. Få varme nede og ikke få luft ud her. Og så slå maven af. Men lad os lige få spist færdigt her. Nej, så kunne jeg lige ligge der 20 minutter og en halv time. Og lufte ud og sætte en film. Og så kunne jeg lige spise videre med det her. Der fik jeg lige suget suppen for meget ind der. Næsten før det røg ned i halsen der. Men det er nok ikke kostet mere end 15 kroner at lave den suppe her. Det kostede langt ud. Det er bare håndfuld kødboller, der kostede en 10'er måske. Yes. Men nu vil jeg komme ud af teltet her. Lad os gøre det med luft ud. Og så lige slå mave, så prøver jeg at spise videre der. Det er sådan lige voldsomt nok. Hvad siger tiden? Så 22 minutter, yes. Lad os komme ud. Jeg spiser simpelthen bare videre der. Lad os tage vand her skov. Så vælter jeg i hvert fald ikke vandet her. Lige skylle det her af her. Lige tænde det her. Og så skrue ned for varme og luft ud og alt det der. Lad os lige skylle skålen og skeen af her. Og det er to, den klokken er 9 nu. Faktisk TV-avisen, det kan jeg nå at se også. Det tror jeg, jeg vil se. Så vil jeg spise der masser af suppe tilbage her. Yes.